Velkommen til Skind og Ulds lille univers af uldsokker. Man kan starte med at spørge sig selv, hvorfor det er så godt for ens fødder og ens velbefindende at gå i uldsokker. Og det er det, fordi at ulden er et naturligt materiale med en lang række af fantastiske egenskaber. Ulden har den fremragende egenskab, at den temperaturregulerer, så man altid føler sig godt tilpas i skoen. Så ens fødder ikke koger og bliver våde af sved. Ulden indeholder naturligt lanolin, som spiser sveden, så man heller ikke bliver så ildelugtende nede ved tæerne. Og bliver man våd, så har ulden også den egenskab, at den faktisk stadigvæk holder på varmen, så man ikke bliver kold. Så kan man spørge sig selv, om ens uldsokker bare skal være i 100% uld. Og det er lidt en smagssag, om man gerne vil have det 100% naturligt. Man kan sige, at ulden har en masse gode egenskaber, og så kan man sige, at den er faktisk ikke særlig slidstærk, og den er heller ikke så god til at holde på formen i sig selv. Derfor er langt de fleste uldsokker et blandingsprodukt med uld og sådan noget syntetisk. Men nogen foretrækker, at det hele skal være 100% uld, og det kan man også godt få, men det er bare ikke så slidstærkt. Når man skal beslutte sig for, hvad for en uldsok man skal have, så kan det være en god idé at gøre sig en overvejelse over, hvor og hvordan man skal bruge den. Hvis det vigtigste er at holde på varmen, så skal man vælge en uldsok, der har en lidt høj uldprocent, og så måske er lidt tykkere i ulden. Jeg synes, en af vores bedste uldsokker her i butikken, det er vores tracking sok, som består af 85% merino-uld. Så er den superwash, det vil sige, at den har fået en coating på ulden, så den er slidstærk. Den er enormt blød og dejlig at have på, og den sidder rigtig godt på foden. De er meget store i størrelsen, så man skal lige de er måske lige 2 størrelser over, hvad der er normalt, ikke også? Man kunne også sige, hvis man bare skal have en uldsok, hvor det primært er at temperere, og det er nede i en hverdagssko på kontoret eller et eller andet, så vil man vælge en helt anden uldsok. Vi har for eksempel den her, som ikke er en helt tynd uldsok, men sådan i den tyndere ende, som er en ekstra fin 75% merino-uld. Så har den lille finesse af her hen over foden. Der har den faktisk ribkant, så den sætter sig og bliver siddende rigtigt på foden. Det er en rigtig, rigtig god sok også. Du er altid velkommen til at komme forbi en af vores butikker i Rudkøbing eller Svendborg og prøve at se alle vores mere end 100 forskellige uldsokker. Du kan også, hvis du ikke har den mulighed, så kan du ringe til os, eller du kan maile til os, så vil vi gøre alt, hvad vi kan for at hjælpe dig. Og det har vi gjort i 20 år, og hver eneste dag hele året rundt, der står vi i uldsokker til langt over anklerne, så vi ved, hvad vi snakker om.